SafetyNet er et cloud-baseret administrationssystem, der forenkler en lang række arbejdsopgaver. SafetyNet bruges til arbejdsmiljø, kvalitets- og forsikringsarbejde, samt til HR og kursusadministration. SafetyNet består af mange forskellige kombinerbare moduler, samlet i et brugervenligt system. Slip for at skifte mellem mange forskellige systemer i løbet af arbejdsdagen. Med SafetyNet får du enkel registrering, effektiv administration og fleksibel rapportering. Brug for eksempel SafetyNet til at registrere en arbejdsskade, udfylde et spørgeskema eller tilmelde dig et kursus. SafetyNet gør det let at overskue og bruge store mængder data. Spar tid med smarte funktioner som mailskabeloner og handlingsplaner. Træk hurtigt en rapport fra SafetyNet og brug den til at træffe informerende beslutninger i din virksomhed. Gør dit arbejde enklere. Vælg den SafetyNet-løsning, der passer netop din virksomhed. Kom i gang på frontavenue.com.